Velkommen til Gospel for You. Mit navn er Jan Nissen, kommer fra Haderslev, Sønderjylland, Danmark. Jeg vil godt lige have lov til at dele et par spontane tanker med dig, som du kan tænke på og tage op til overvejelse og refleksion i dit liv. Det er noget, der er kommet til mig en lille stykke tid i den sidste uges tid. Stå. Gå. Vi ved, at det står i Bibelen, at vi skal stå fast. Men hvad er det lige, vi skal stå fast på? Er det vores egne tanker? Er det vores egne holdninger? Er det det, man hører? Jamen, det er nogle gange min mening og min holdning, så det står jeg fast på, og det holder jeg mig til. Hvis du har det sådan, så er det ikke engang sikkert, at det er Guds holdning. Den menneskelige natur kan godt blande sig og sige, dertil og ikke længere. Men der er det, Jesus siger, et lille stykke mere. Vi kan godt stå med, i nogle situationer, hvor vi tænker, nu er det altså nok. Nu vil jeg ikke mere. Jeg kan ikke mere. Det er ikke mere håb. Altså, hvad skal jeg gøre i den her situation? Igen, jeg skal. Skal du gøre noget? Skal jeg gøre noget? Nej. Vi kristne siger, vi lægger det over til Gud. Men gør vi det? Lægger vi byrden fra os? Hvis vi har lagt byrden fra os, problemerne fra os, så siger vi også, at det er ikke vores problem. Ja, tingene kan godt være sådan, som de er stadigvæk. Problemerne kan være der. Men det er ikke vores problem. Gud far arbejder for os, fordi vi er hans børn. Stå fast. Stå fast. Det, du skal stå fast i, hvad det er, det er også en af de erfaringer, jeg har gjort mig i mit liv. Det er Guds ord. Guds ord. Bibelens ord. Ja, men jeg har da også prøvet på at læse tre kapitler hver dag. Det er bare aldrig lykkedes for mig. Jeg forstår ikke, hvad det siges, og jeg glemmer det med det samme. Godt være, at du glemmer det. Men Gud glemmer ikke sit ord. Nogle gange, der har jeg hørt nogle ting med i kristens sammenhæng, også på internettet. Hvor jeg tænker, jeg har en fornemmelse af, jamen de er kristne, de tror på Jesus, de tror på Gud. Hvorfor i verden siger og gør de sådan? Jeg har det ikke godt med det. Jeg kan godt lide at høre det, men det var et eller andet, der var galt. Kender du den? Hvem er det, der gør opmærksom på, et eller andet er galt? Det er den hellige ånd. Det er den hellige ånd, der gør opmærksom på os. Hov, her er noget galt. Så er det lige, at man hører igen, hvor var det lige, de sagde? Eller tænkte mig om, hvor var det, de sagde, jeg gjorde? Står det i Bibelen? Nej, det står ikke noget om det i Bibelen. Det var noget, de har hørt fra andre, og så har de givet det videre, og så har andre givet det videre igen. Men det står ikke i Bibelen. Det er ikke det, Jesus har sagt. Faktisk drejer det sig om at stå på ordets grund, stå fast. Det er ikke fordi, jeg skal være en debattør og komme og sige, det står altså sådan her i Bibelen, og du siger sådan, og du gør sådan. Slet ikke. Det, der drejer sig om, jeg gerne vil fortælle dig lidt om, det er at stå. Så du ikke kommer ud i en stor forvirring og en stor grå masse, du ikke kan gennemskue, hvor du til sidst mister troen, håbet. Du bliver nødt til at stå. Du bliver nødt til at have dine rødder plantet meget, meget dybt.
I Salmernes bog, kapitel 1, der står, at velsignet er den person eller mand, som ikke sidder i spotters lag, men grunder på Herrens lov dag og nat, altså mediterer på Guds ord dag og nat. Da jeg var yngre, jeg forstod ikke halvdelen af, hvad det blev sagt. Når jeg læste nogle artikler og sådan noget, og hørte noget, jamen det var ligesom, det sagde mig ikke noget. Jeg forstod det ikke. Og alligevel så kunne jeg godt sætte og sige, ja, amen, sandt. Men jeg manglede ligesom det der, jamen det skulle være levende for mig, det skulle sige noget til mig, det skulle skabe en forandring i mit liv. Jeg kan se nu her, når jeg er kommet lidt nærmere de 60, der er det mange af de ting, som er blevet sort ind i mit liv, som dukker op. Mange af de ting, jeg har læst, hørt, da jeg var yngre, dukker op. Fordi den hellige ånd tager det frem. Det er ikke de samme ord. Det er ikke den samme prædiken, jeg hørte. Det er ikke den samme artikel, jeg læste. Men der kommer en hel prædiken nogle gange. En hel undervisning. De er fra hjertet af, op i min hjerne. Og det bliver, så kan jeg udføre det. Så kan jeg stå. Det kan godt være, at du er yngre og tænker, jeg gider ikke alt det kirke, jeg gider ikke alt det menighed, jeg gider ikke at høre Guds ord, for det siger mig ikke noget. Jeg har så meget andet, og åh, hør det alligevel. Jeg var ikke klar over, når man blev lidt mere moden, at det ville have den virkning, det havde. Det er det blevet sort, mens jeg var ung. Mange af mine søskende, de er meget ældre end mig. De er ikke mere på jorden, de er hjemme i himlen. De er sovet hen, som Paulus snakker om. Og de kommer sammen med Jesus, når han kommer for at hente mig og alle andre, som tror på Jesus. Deres kroppe er hensovet, deres ånd er spillelevende. De har sået en masse ting i mit liv. Jeg tænkte slet ikke på det, dengang jeg hørte det. For jeg tænkte, nå jamen, de snakkede jo fint, og de snakkede jo, og de fortalte en masse ting. Jeg kan godt huske, det var nogle ting, jeg sagde til mig selv. De der ting, dem var det, jeg huske. Og hvad skete det? De kom ind i mit hjerte og husket. Mit hjerte husker det. Og det er i kraft af den hellige ånd. Som jeg sagde i begyndelsen. Stå. Gå. Det er ikke nok med, at vi sidder og kommer til møder. Kommer til gudstjeneste, kommer i en kirke, et fællesskab eller en menighed. Alle har vi en opgave. Vi har altså arme og fødder og en mund. Skulle vi ikke gøre noget for vores næste? Skulle vi ikke gøre noget for andre i kirken for eksempel? Og vores brødre og søskende, som sidder alene? Jesus siger, tag ære hverandre, tag ære hinanden. Hvordan kan vi gøre det, hvis vi bare sidder hjemme og siger, ja, amen, ja, amen. Rigtig godt, amen, pastor, amen, pastor. Det kan vi ikke. Det er et praktisk liv. Et praktisk liv. Og det koster, kære bror, kære søster. Det koster kraft, og det koster energi, det koster alt muligt. Og det koster et lassevis af bønder, kan jeg godt fortælle dig. Mange i dag vil jo hellere sidde og hygge sig over en kop kaffe eller en god middag sammen med andre mennesker. Det elsker jeg også. Det er ikke det, vi snakker om. Mange vil også gerne se en god film, enten på internet eller i tv. Det gør jeg også. Men er det noget, der er mere vigtigt for mig? Det er Guds ord. Guds ord. Det er mere vigtigt for mig, nu i dag, når vi har internet for eksempel, og høre en prædiken, og høre Guds ord. Vær med i lovsang, også online. Vær med i bøn online. Jeg har fundet ud af, hvis man er med online, så er det faktisk det samme som at sidde i en kirke og høre Guds ord. Hvis jeg ikke får alt det ind i mit hjerte, det er hvad der sker så for mig, og det sker det samme for dig. Når du opdager det, så glemmer du bare alt, hvad du har hørt, alt, hvad du har lært, og så tager du alt muligt indtryk ind på verden af, alt muligt input udefra. Det bliver en del af dit liv, det bliver det, du tænker på, det bliver det, du
Det bliver sådan, du opfører dig. Jesus er vejen. Jesus er livet. Kender vi den sande Jesus i dag? Eller har vi hørt til så mange forskellige udlægninger af Jesus, så vi er blevet helt forvirret? Brug Bibelen. Og det med at gå, det er lige så vigtigt. Det er lige så vigtigt. Gå, det er at gøre noget praktisk for andre mennesker. Det er også at gå ud. Jesus siger, gå ud i al verden og forkynd Guds ord, vær mine vidner. Al verden, jamen det er jo ikke bare i andre nationer eller til verdens ende. Det er ikke dig, der skal det. Din verden, det er der, hvor du er. Uden for din dør, dine naboer, dem du kender rundt omkring dig, lige der, hvor du bor. Er dit liv et vidnesbyrd for Gud? Er du gået ud? Jeg ved ikke, hvem du er. Og jeg ved ikke, om du gider at høre på det, jeg siger, og forstår det, jeg siger. Men det Gud sagde til mig for de sidste 2-3 uger. Stå. Gå. Jeg tror, du kender Efeserbrevet kapitel 6. Nogen trænger til at undersøge, om den rustning, de har, den hjelm, de har, er gået løs. Måske er gået lidt op i sømmene. Og så se at få den rigtige hjelm på. Der er kun en, der kan sætte den hjelm på dit hoved. Det er ikke al din viden. Det er ikke al din studeren. Al dine undersøgelser af forskellige ting ud fra skriften. Det er Jesus. Jesus er frelsens hjelm. Du ved, når du skal putte noget på hovedet, jamen så stikker du hovedet ind i det. Ikke? For at du kan have den frelseshjelm på, der må du simpelthen være inde i Jesus. Put dit hjerte, dit liv inde i Jesus. Og så lad ham bestemme. Det står også der i Efeserbrevet noget med retfærdighedens brynje og retfærdighedens alt muligt. Det står en hel urustning. Retfærdigheden. Er det din egen retfærdighed? Det du mener, der er godt, og der sætter jeg grænsen, og det er retfærdigt, det er uretfærdigt. Det er dit kød. Det er gamle Adams natur, som vi snakker så meget om. Guds retfærdighed i Jesus Kristus. Hvis du er inde i Jesus, så har du Jesus Kristus retfærdighed i dig. Og så er det så ikke så meget at snakke om, hvad retfærdighed er, men er det Guds retfærdighed igen? Men spørgsmålet er jo, om du ser det fra Guds synsvinkel, eller ser det fra din egen synsvinkel. Jeg har også hørt mange forskellige udlægninger af samme tekster, for eksempel. Jamen, vi kan se det fra den synsvinkel, vi kan se det fra den synsvinkel, vi kan se det... Jamen, vi kan lige se det fra den her tredje synsvinkel. Nej. Tingene kan kun ses ét sted fra, og det er fra Guds synsvinkel, gennem hans øjne. Ja, Jesus er sandheden. Men det er ikke mange, der vil høre sandheden i dag, kan jeg godt fortælle dig. Jamen, vi er da kristne. Kristen. Ved du godt, hvad kristen betyder? Det betyder Kristus ens. Det vil sige at være ét med Kristus. Være enig med Gud. Når han kommer med sine pegefinger ind i dit liv, også ind i mit liv, og siger, der tæller ikke længere. Det står også i Bibelen om, at Jesus er den gode hyrde. Og det takker jeg Gud for, han er. Det er Gud far nemlig i kraft af Jesus. Men en hyrde har sine får inde i et afgrænset område. Hvis fårene render udenfor, så går det helt galt for dem. De bliver indviklet i tørren, de bliver et
og ulve. Nogle er så heldige, at hyrden når at redde dem, så de kun mister et ben, så de stadig kan leve videre med tre ben, så at sige. Hvis du går uden for den afgrænsning, Gud har sat i dit liv, så kommer du til skade, åndeligt set. Du mister Jesus, du mister trygheden i Jesus, du mister hyrdens tryghed. Det er rigtigt, Jesus han sender nogle gange folk ud for at nå de fortabte, for at nå dem, der kommer ud i periferien, dem, der kommer ud i krattet. Men nogle gange, så er krattet og tørnene så store, at det er næsten umuligt at få folk virkelig ud af det løgnespænd, de er kommet ind i. Men Jesus han giver ikke op. Han sender folk ud i jer. Sender folk ud til de mest håbløse mennesker, som vi synes er håbløse. Der sender han nogen til jer. Men han bliver ikke ved med at sende, og sender og sender. Det kommer et tidspunkt, hvor Gud siger stop. Hvis et menneske ikke vil. Hvis et menneske ikke vil følge med hyrden, følge med den, der er blevet sendt ud. Og siger, okay, det du siger, jeg skal gøre, det gør jeg. Okay, jeg går tilbage, måske til den menighed kirke, jeg gik ud af, måske til det fællesskab, måske til de kristne, jeg blev sure på. Jeg går tilbage til dem. Hvis det der for menneske ikke vil følge den, der blev sendt ud til dem, og tage imod vejledning, i rettesættelse, opmuntring og så videre for den person, så stopper Gud. Så siger Gud endda, okay, det menneske vil ikke. Okay, dem må selv finde ud af det. Den dag, den kommer, det menneske måske kommer til mig, der siger ja, velkommen. I den forbindelse kan jeg lige tænke på, hvad hedder det nu? Ja, den der fortabte søn. Vi kender det alle sammen fortællingen. Hvad gjorde faren? Sønnen forlangte at få alt. Han fik hele arven, han fik alt. Faren vidste godt, at sønnen han bare ville misbruge det. Sønnen kom tilbage. Fattig, lasse. Hvad gjorde faren? Så den nye ring på hans finger. Hold fast for ham. Sådan er der også større glæde i himlen, om en synder kommer hjem, om en, måske dig, som synes, du er simpelthen så færdig med det hele, du har gjort det hele forkert, end alle de andre, som mener, de er så gode og så retfærdige, så, vi kan alle sammen, vi har overholdt loven og de 10 bud, og de gør sådan, de er ikke rigtige kristne. Gud elsker dig, og venter på dig. Han siger til dig, rejs dig op, stå og gå. Må Gud velsigne dig. Det var bare sådan en lille spontan input for her for det sønderjyske på din rejse hjem til himlen. Snart kommer Jesus. Er du glad for det? Jeg glæder mig. Der skal vi være sammen for evigt. Guds fred til dig.